Hej YouTube og velkommen til Phoenix Gaming.dk. Det her er vores første video, og jeg hedder Patrick. Og jeg hedder Emanuel. Og vi har en gæst her første gang, og det er Simon. Ja. Så det skal sgu nok blive godt. Det er en gamerkanal, så vi kommer til at spille Skate 3 og skydespil og counter og alt muligt dårligt. Jeg aner det ikke. I kan også selv komme med forslag. Hvad vi skal spille. Og vi spiller også Minecraft, som I kan se. Og vi kommer også til at lave vlogs og sådan noget, hvor vi render rundt med kamera. Vi kommer nok også til at lave Skype-samtaler og alt muligt shit. Så mig og Emanuel har tænkt os at lave en Minecraft Let's Play. Lad os se, hvordan det går med mig, om vi kan bare kalde den. Han bliver kaldt Manny, så vi kan bare sætte et eller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nogle gange så kommer. Ja, lad os prøve at se, hvordan det går. Og vi venter. Okay. Og så lægger den igen. Jeg fatter seriøst ikke, hvorfor vi gør det der. Og sådan enormt. Og vi har ødelagt den her blå. Så meget den under vandet, fordi den er så langsom. Ja. Så starter vores eventyr. Ja. Vi skal nok til at starte med os. Hvis I ikke kender så godt Minecraft, så starter man altså med at tage noget træ. Det var sådan det. Jeg tror godt, vi kender Minecraft. Der skulle da nogen, der så det ikke godt. Okay. Jeg tror faktisk godt. Der er det. Ja, det bliver så godt. Det var sjovt. Du kan ikke den der. Patrick skal vi gøre det der nu. Det er fint. Ja. Det er jo meget dejligt. Så har vi også snakket, og jeg har ikke noget kommentar her til det. Vi tager sgu bare over det. Sygt! Jeg ved godt, man ikke kan sætte det på stand, men Det skal du også. jeg har ikke brug for det. Fuck that. Den går i blomst. Og Patrick, lad os starte. Jeg skal lige samle de her blomster. Ja. Men lad os starte. Det kan også godt være, at vi ikke kun spille single player over Minecraft. Måske prøver nogle forskellige kendte eller ikke kendte server. Eller skal vi også spille lag mig og Patrick for en gang. Ja, men lige for tiden, der har jeg ikke lidt en computer, så han har fået vand, så... Jeg har fået et eller andet slags virus. Men når han har fået en ny computer, så skal det sgu nok gå. Så kan vi spille lag med det hele, og så har han Emanuel, så kommer han også til at sætte det. Men lige pt, så bliver det bare mig. Suckling! Suck! Nå. Når vi begynder at få de der grej, vi skal have materialerne og sådan noget, så tager vi dem over på normen. Bare væk fra det. Sådan der. Okay. Så har vi nok til et crafting table, og så kan vi sgu lige lave en masse lort. Så mange. Pinde. Helt happy. Så laver vi lige en økse. Det finder vi ud for. Og bare 2 stykker. Vi skal bare have en pickaxe, fordi at
Men så kan vi altid lave den om til sten. Passer, vi laver den alligevel om til sten der med stone. Så venter jeg på lige om lidt. Så går vi i orden her. Og sådan der. Så har vi også nok træ til at Patrick, det er fint. lige så godt lave 4. Ja, vi skal også Det er have lige meget. Vi starter sikkert alligevel ikke med at lave 2. Og til den tid, så kan vi jo sagtens bare... Altså, vi skal godt tage noget træ til. Ja. Nu. Det har vi ikke tid til nu, Patrick. Jamen, Vi vi skal skal først bare... bygge et hus. Hvor det Det plejer var, til hvad det der lå noget kul. Ja. Okay. Yes! Vi dør! Sådan der. Men vi kommer nok også til at have timer på vores videoer, så de ikke varer uendelig lang tid. Så det skal sgu nok gå. Det skal sgu gå her i snart. Ja, det er nok bare lidt godt sted. Vi regner ikke med at lave et hus til at starte med. Vi kommer nok bare til at grave os ind et eller andet sted. Ja. Og så kan vi måske lave sådan noget træ rundt Jeg er om. ked af, at den lægger lidt. Det plejer den virkelig. Her, så skal der være. Vi laver den lige. Ja, vi lægger også en masse ud. Vi skal også få lov til at komme på det eventyr. Nej, så laver den. Jeg kan altid bare lige sige, at vi må ikke sige, at det er ikke så venstre. Så må vi bare venstre. Hvor fanden kan jeg høre? Nå, så er en ko. Hej, ko. Men vi har brug for noget. Vi må arbejde på foden. Jeg sætter sgu lige noget rødt her, hvis vi får sådan en lille smule træ. Sikkert, at vi kun laver survival, men også forskelligt kreativ og creative for sådan noget. Men nu laver jeg lige der udenfor. Skal det starte? Det kan sådan godt starte her. Ja, det er så mange. No! Perfekt. Skal være lidt for hurtigt. Det er meget. Jeg har bare en følelse af, at jeg laver noget forkert. Hvad var det? Jeg har helt sådan noget forkert på det. Vi starter. Sådan der. Opad. Det var sgu da en zombie. Og jo, de er hyggelige. Vente en gang imellem. Og lidt stensværd, så jeg kan klar på den der zombie der. Og laver en stenhakke. Down the axe. Sådan der, og det skulle for det. Der lød sgu pænt meget, som om der var en dungeon, synes jeg. Man ikke bruge mod til det. Nej, det skal man da ikke. Der findes dungeon. Nå, det er bare sådan underligt. Det er også mine ting. Jeg fik så lige det her. Nu skal vi tage der et streng ned i vores brug.